sul af Valusa. Dunkelskoven. Skoven med de mange hemmeligheder. De utroligste fabeldyr. Den mangfoldige fauna. De glemte rigdomme. Ja, kun fantasien sætter grænser for, hvad der er at sige om denne skov. At være den største skov i hele universet, sætter sandelig sit præg på dette stykke mod af natur. Her er grænserne flyttet. Hvad der er vildt er vildere. Hvad der er størst er større. Og hvad der er levende, det lever bare mere. Skoven kaldes af mange elvernes verden. Men det er kun fordi langt de fleste folk ikke ved, at der også findes utallige andre livsformer. Disse livsformer er mindst lige så intelligente, smidige og mystiske som elverne. Der findes feer i alle afskygninger, både gode, brillesyge og direkte ondskabsfulde. Blinde, langlemmede væsener uden øjne kaldes roboer, skovkæmper, vardyr, 3 meter høje hunde, der går på 2 ben. Magiske kugler af kød og ben, som svæver gennem trækronerne og holder øje med alt, hvad der sker. Bestialske grønhuder, som lever i små samfund, der destruerer mere, end de gør gavn. Sorte, ildelugtende, uddøde væsener i alle størrelser, med den mørkeste aura, som nærmest skinner af, at disse væsener ikke burde være til. Heller ikke i Dunkelskoven. Dog har alle deres plads, rammer om man vil. Ingen viger fra dem. Således har guderne bestemt, at det skal være, og sådan er det. Men uden regler er der heller ikke undtagelser. Og uden undtagelser vil der heller ikke eksistere et lille uopdaget samfund, bestående af små, grønbrune, nysgerrige, men også skyvæsen, nemlig skovgnomernes landsby, Nektaria. Sulavalusa er dog ikke at finde nogen som helst steder i landsbyen. Ikke en eneste ødelagt potte eller anden spor, der kunne vise sig vej frem til ham. End ikke på hans ellers overfyldte værelse, fyldt med alskens skrammel og ting, som var lavet for år tilbage, var han at finde. Men det så ud, som om nogen ting manglede. En krabbe med vaskebjørn som logo, en lille rygsæk, et par knive i skede, og de små, nye, lavskiftede støvler, som var blevet givet til Sulavalusa i fødselsdagsgave. Alle sammen ting, som plejede at hænge hos dumtjeneren inde for døren. I stedet var der navlet en lille seddel fast på den ene krone. Osnabil tog sedlen og læste. Kære farmor, jeg er taget ud for at finde de magiske elver. Jeg har fundet spor af ting. Jeg har samlet i tidernes løb. Jeg har godt klædt på. Jeg har taget mig med i køkkenet. Jeg er ikke sur eller bekymret. Jeg skal nok komme tilbage lige så snart jeg har set en elver. Og måske været så heldig at kan lære noget af deres magiske kunde. Et halvt år var gået. Og Sulavalusa havde ifølge ham selv vandret skoven skøn efter spor af elverne. Han stod foran en kæmpemæssig grotte, hvor der kom lyde fra brummende, lavfrekvente lyde, som nærmest fik hans krop til at fire over det hele. Han skjulte sig bag en busk og observerede hulens indgang. Dette måtte helt bestemt være noget magisk, tænkte han, og brugte al sin koncentrationsevne på at fokusere efter magiske energier i luften. Dette var en egenskab, han altid havde haft, og var ligesom naturligt som at trække vejret. Energi var at spore. Kun de brugende lyde hang i luften. Han var så fokuseret på grottens indgang, at han overhovedet ikke havde lagt mærke til, at en skygge havde kastet sig over ham. Pludselig befandt han sig højt højt op i luften. Hans ben sprallede, og kampens rådsel var ved at kvæle ham. Noget eller nogen havde fat i ham. En kvalmende ånde blæste ham i hovedet, og et par store øjne kiggede på den lille fyr. Det var en skovkæmpe, der havde spottet sig med vandet. Han løb ham op og stod og studerede ham imellem 2 fingre. Hjælp mig, hvem der kan, råbte Sulavalusa. Det er ikke med hans eget sprog. Det kyder og kugle. Han pev som laverne, viftede som snakkerne, og brugte i det hele taget en af hans materiale af dyrelyde, han kendte til. Kæmpe grundede og blev øjnene sammen. Og med et fra himmel og skovbund i bevægelse, ud fra huller, sprækker, trækroner og skyer, strømmede det frem med skovens dyr. Kæmpen blev anlagt alle steder fra, og kastede Sulavalusa fra sig med et kast, der selv skulle være en kraftig stolt, der skulle forsvare
den